ren skulderboksning på det. Kom nu! Du er det fucking bælte, så er det nu, det gælder. Ned i håndstand, kom! Nogle gange, når man kører med Shashanik, så ligger han der bare i de der øvelser og bare presser dig til det teste. Der er ikke andet for, at du skal bare blive ved. Hvis du vil det, så kan du det. Vil du det her? Træde ind i ringen. Det er en meget speciel følelse, fordi det er en blanding af så mange følelser på en gang. Du har lyst til at løbe ud af ringen og bare tænke, hvad er det, jeg laver her? Når du går ud af den ring, så skal du sige til dig selv, jeg er stolt af min præstation. Det er det, det handler om. Og hvis han er bedre, så er han bedre. Det er den eneste undskyldning, vi har i morgen, det er, hvis han er bedre end dig. Er der noget, der går galt, jamen så er det vores egen fejl. Hvis jeg er god mod dem rundt omkring mig, hvis jeg ikke træder folk over tæerne, og hvis jeg bare holder ved min træning, ikke? Og så tror jeg på, at jeg er på den rigtige vej. Så kan det ikke gå galt. Så er der ikke noget, der kan stoppe mig. Du har en drøm. Vi skal opfylde din drøm her i dag. Okay? Yes! Altså arbejde med den venstre. Yes! One day you're gonna be a star. Who knows? One day. I hope so. Du er verdens bedste. Gå ind og bevise det en gang for alle i dag. Der er ikke nogen, der er bedre end dig.